op ad trappen. Ind op ad trappen. Onkel er på vej op ad trappen. Han dør nu. Sådan, man. Det er utroligt. Nej, hvad satan er det for noget? Han bruger lortekugler, mand. Nej! En lille forpullet tiger, mand. Han er ned. Kom, nu kæft, man skal spille. Du snakker hele tiden, mand. Det er pisse irriterende at høre på. Nu kommer der en ud af kirken. Kom nu, han render rundt med en medic. Han skal bare ned. Der er en til der. Der kommer de 2 over på midten der. Står 3 bag muren. Kom nu. Skyd den for satan. Det er sådan, mand. Ja. Det virker, det er. Kom nu. Kom nu. Det er mig, der er gruppefører. Det er mig, der snakker. Kom nu. Ja, vi kører, kom. 1, 2, 3, det er en prøve. Kom nu. Lad dig være med at stå på det ilde der, så kom ind bag de sten. Hvor svært kan det være, mand? Du er over til de andre, over til den anden bænk. Du skal ikke stå sammen med mig, ved din æbehjerne, mand. Mand. For satan. Så kom der i gang, vi skal have det flag. Der kommer en mand herovre. Han er nede. Kom nu. Er der ikke nogen flere, vi kan skyde? Kom nu. Kom ind til der en æbehjerne. Render rundt med hans latterlige shotgun og tror, han ejer hele verden. Sådan. Næste, kom nu. Kom nu. Rasmus, hvad fanden laver du? Du skyder dem derovre. For helvede, hvor lang tid kan det tage, mand? Jeg har skudt 24 herovre nu. Men for satan, Dan, du render rundt som en eller anden. Helt ærligt, har du tabt hovedet, mand? Kom nu ud til det flag. Du skal da spille. Ja, kom nu. Vi skal have det flag nu. Kom nu. For satan. Over på bilmægten. Kom nu. Move. Ja. Hallo. Bilmægten, det er over på den anden side af gaden. Mand. Hvad? Men du skal da bare lade mig dø. Det synes Ja, det gælder også din far. Få ham til at gå ud af det værelse, når vi spiller. Ja, goddag. Ja, goddag, far. Kom nu, det er kirken nu. Kom nu. Vi er på kirken for helvede, og vi har også kirken. Jamen, det kan da ikke passe, at jeg skal skyde dem alle sammen hver gang, mand. Helt ærligt. Lad dig være med at løbe derud, Rasmus. Du dør jo for vildt, mand. De står derovre og kaster granater i skallen på pisset, mand. Skide kristianitter, mand. Se der, mand. De dør bare for vildt nu. Nej. Sådan. Move. Hvad for noget? Skal du skyde mig? Hvad? De lille Marie-øen, mand. Hold kæft. Dansk, jeg har optaget det her, det ved du ikke. Jeg er nødt til at komme ud og sætte den i gang. Man, jeg kan da ikke sige andet, det virker. Prøv lige at se min score, Rasmus. Prøv at se min score. Ja, men jeg tror, jeg vil lægge det ind på siden. Ej. Kom nu i gang! Rasmus, hvor må jeg godt få det program, der til at optage med? Og du kan godt optage med Teamspeak. Det har du bare ikke gjort, Rasmus. Hvordan optager man med Teamspeak? Ja, vi kan da ikke sige, at det ikke virkede. Prøv lige at se en score, man. Det er jo vildt. Jeg skal være gruppefører for nu af, det skal jeg på, det er jeg bare god til. Ja, vildt god. Det når ikke at få ord indført. Hvad tror jeg mere skal... Ja. Hvad gør du? Hvad sagde du gjorde? Ikke noget. Jeg går som Du snakker. bliver bare fat i dit hæfteplaster, og så klakker du bare den der pistol og så gør du noget. Du skal ikke rende rundt med den der latterlige kikkert pis der, så det bliver ikke til en skid. Kom nu i gang, ned på ruiner. Move! Ja, okay, helt ærligt. Jeg er på sniper. Går det for stærkt for dig, så meld dig ud af klanen, mand. Ja, jeg er på sniper. Hvad laver du, mand? Hvor er I henne? Hvor fanden, der er ikke nogen. Helt ærligt, I er ikke engang kommet ind i gruppen endnu. Jo, ja. Kan I på sinkeshot? Rasmus, du sender lige den optagelse til mig bagefter. Ja, you got it. Hallo, I kører på sinkeshot, mand. Jeg sagde ikke single, jeg sagde sinkeshot. Kom nu i gang. Hvis I ser nogle af de eskimoer, så kalder jeg bare på mig, så kommer jeg kraftigt med rundt om, mand. Det vil du gerne dø. Kom nu. Prøv at se, man, jeg kan ikke engang finde ud af at dø, man, så dum er jeg. Kom nu. Hvor fanden er de henne? Der er 3, helt ærligt. Hvor lang tid? 1, 2, 3 kroner for mig. Det var forvent om. Forvent om, Flipper. Ja, det skal da ligesom være skjult, mand.
De er oppe i kirken. Kom, vi skal ikke stå og spille idioter. Kom nu! Satan! Okay, hygge jer. Se, hvad jeg sagde, mand. De rendte bagom os, mand. Fordi de skal stå der og lege halvaber. 2 mand på flade. Kom nu. Skyd dem, skyd dem, skyd dem. Skyd dem. Så skyd dem dog, mand! Hvor svagt kan det være? Mand. Det er bare nu, tager du lige roligt. Jeg prøver at se, hvem vi spiller mod Obi-Wan Kenobi, mand. Det er ham fra Darth Vader, mand. Ej, jeg er lige ved at få blodtryk nu. Hjernekrigen. Det er typisk. Se, så vandt vi, mand. Ja, det er min skyld, fordi jeg var gruppefører, mand. Ja, men hvem fik jeg kendte? Hvem var det lige, der dræbte alle 3? Ja, det er da ikke. Ved du hvad? Det handler ikke om at få kills, det handler om at lede sin gruppe rigtigt. Ja, right. Læg mærke til det. Igen gjorde jeg det. Jeg har fået en lille point, mand. Jeg fik guldstjernen. Hey, Ravens, han er altså ikke så dagligt. Jo, han er. Det er han. Han Nu går jeg er... ind på en... Nå, det var godt. Det var godt. Nu går jeg altså lige ind på en ordentlig server, nu giver jeg ikke det her mere.